Hej YouTube. Jeg ser en klips, hvad man nu kan kalde jer. Nej, det kan man ikke kalde jer. Hej YouTube. Det her, det er Daisy. Det er mig, der er Magnus. Det er den første video, jeg laver på den her kanal, og jeg har den mikrofon, som Sune snakkede om i den anden video, den har jeg ikke fået endnu. Men jeg havde lige et headset til at ligge, men ja. Det er det bare lige sådan, for nu vil jeg fandme i gang. Men jeg skal til at finde noget, hvad hedder det? Noget loot. Ja, og der er Camarovo herovre. Den er lige herovre. Og så det er ikke langt fra Balota, eller hvad fuck man kalder den. Og jeg havde tænkt mig at tage til Balota, og så prøve at få skaffet noget loot der, så vi kan overleve. Der er noget tøj. Lad os se, hvad det er for noget. Det er shot camo. Lad os lige droppe den her, så vi kan få det her på. Og man skal droppe sin backpack. Det ser fint nok ud. Før man kan få... Så er vi næsten ved Balota. Nu skal vi passe på der, fordi der er sindssygt mange, der sidder deroppe, helt sikkert. Det vil jeg ved med næsten. Der var en shotgun, man skal ikke lige... hvad var? Ikke en skideskud. Og hvis du ser deroppe, når du trykker tab, fordi så, se der. Så var vi fandme heldig nok, du. Men den her, den har et lortet sigte, hvor ser. Jeg har et mag til den her. Lad os se. Yes. Fucking lord. Bandage. Tror jeg, der er nogen derovre? Fuel pump. Lad os se, hvad det er for noget. Nu er vi heroppe. Nu sidder jeg lige her. Jeg fandt nogle painkillers i min taske. Men så tror jeg vil ligge her og vente lidt indtil der kommer nogen. Der er ikke så mange inde, så der er en lille chance for at vi finder nogen, men yes. Jeg kommer tilbage ned, og der kommer nogen. Det var sgu dig. Ja, det sgu. Vi kan smadre den. Men det gør vi ikke, fordi der er en zombie. Og jeg hører zombier, der kommer jo dårligere.
Her. I just